Velkommen til Marketimer.dk Jeg ja, laver den her video i dag, fordi jeg godt kunne tænke mig at få lidt fakta på bordet. Lige for tiden her, når jeg læser rundt i rigtig mange Facebook-grupper, så begynder der at snige sig amerikansk valgkamp ind, og tit så er der en eller anden i en Facebook-gruppe, der spørger, hvad tænker I om aktiemarkedet, hvis Trump bliver valgt, eller Biden bliver valgt, og lige pludselig går der en masse politik i det, og så kommer der en Trump-fan, der så siger, ja, vi håber da ikke, at ham der den gamle Biden, han bliver genvalgt, fordi han har smadret økonomien, og nu den smadre endnu mere. Og så kommer der nogle Biden-fans, der så siger, hold nu op Trump, han var ikke en pind bedre, og så bliver det på sådan noget følelsesmæssigt øh, politik plan det jeg godt kunne tænke mig i dag, det var lige at få nogle, nogle data lidt på plads. Der findes en del øh, data om, hvem, hvordan økonomien har klaret sig under forskellige typer præsidenter. Og lad mig sige med det samme, det her det er jo tal, der strækker sig tilbage til 1945, nogle gange 1927, og vi må bare sige, at verden har ændret sig de sidste 100 år, så jeg mener ikke, at man nødvendigvis kan sammenligne tal fra 1927 med, med 2024, eller med, med tiden omkring 2. verdenskrig med, med tiden nu her, 70-80 år senere. Men, jeg vil godt lige skyde hul igennem nogle af de helt basale øh, ting, som jeg ofte hører, fordi... Og jeg kan lige så godt sige det ærligt. Jeg sidder jo dagligt og lytter på alle mulige øh, nyhedskanaler, lige fra det yderste øh, Newsmax og, og Fox til det tilsvarende øh, på, øh, på, på venstre fløjen. Øh, og, og jeg må bare sige, at der hvor jeg ser den største misinformation om økonomien, det er på højre fløjen. Det er ved republikanerne. Og øh, hvis vi prøver at kigge på det helt generelt, så er deres påstand, at republikanere er bedre for økonomien. Og der må jeg bare sige, det er der altså ikke umiddelbart noget statistisk, der antyder. Det er heller ikke for at sige, at demokraterne altid er bedre end økonomien. Det skal, vi skal jo huske på, at en præsident ikke sidder og bestemmer alene i, i USA. Så derfor er der også en masse statistikker om, hvad nu hvis der sidder en demokratisk præsident, men med et republikansk ledet hus, eller republikansk ledet øh, øh, senat og, og, og Så, videre. så øh, alt det der, øh, der, der kan vi gå meget mere ned i, i detaljer. Vi skal huske, at præsidenten bestemmer ikke alene. Han kan blive fuldstændig. Øh, øh, han, kan, han kan blive voldsomt lammet af. For eksempel som vi så Obama, han havde, var det flertal de første par år i senat og kongres mener det var, og derefter sad han med seks år, hvor han ikke havde senatet og kongressen med sig, og det vil sige, at det kan godt være, at han var præsident, men han kunne ikke rigtig bestemme noget øh, i store træk. Så bliver man sådan lidt en grænsekagefigur. Så det jeg lige vil løbe igennem nu her, det er lige for at prøve, prøve at skyde hul i det der med, at demokraterne nødvendigvis er dårlige for økonomien. Det jeg jo ser i den republikanske retorik er, at demokraterne i store træk er lige socialister, som bare er ude på, og det hele skal det, det er sådan et kommunistisk samfund til dem, der påstår det så enten så taler de imod bedre viden, eller også så har de ikke ret meget styr på hvad socialisme er i hvert fald for demokraterne er ikke noget, der bare nærmer sig socialisme overhovedet det er måske nærmere, hvis vi skulle sammenligne det med noget i Danmark, så er demokraterne måske nærmere sådan noget. Det ved jeg ikke, konservative halvvenstre, et eller andet. Det er i hvert fald ikke noget, der nærmer sig det danske, hverken SF eller enhedslisten. Men lad os prøve at kigge lidt på tallene. Øhm, når vi kigger på de her data, så, så er der ligesom en, en opsummering. 10 af de seneste 11 recessioner er sket under republikanske præsidenter. Der skal vi selvfølgelig lige huske, at man godt kan få en, en recession. Som præsident, hvis man lige er tiltrådt, så kommer recession, så er det jo muligt, vi skyldes den tidligere præsident noget, der er sket der. Og det er ikke engang til, at det skyldes den tidligere præsident, men at det bare er samfundsforhold. Vi ser for eksempel nu her, at, at der er nogen, der siger, at det er også Biden's skyld, der er der er inflation, øhm, men så har Biden jo været skyld i inflation i hele verden, fordi hele verden har været skyld, eller har haft inflation, så, så det bliver meget, meget nemt sådan noget stereotyp sort-hvidt noget, men lad os prøve at kigge på det. Øhm, Demokraterne laver dobbelt så mange job som republikanerne, republikanerne, øh, hvad hedder det, Republican Presidents Deficit, øh, deficit 9% Higher, det vil sige, det er underskud. Som, som republikanerne skaber, er, er, er større. BNP har vokset 44% hurtigere og bedre under demokraterne osv. osv. Lad os prøve at kigge på det. Vi har noget job growth her, hvor vi tydeligt kan se, at de blå, altså demokraterne, har skabt væsentligt flere jobs end republikanerne. Vi kan se BNP-væksten i procent, der ligger demokraterne over. Vi kan se business investment growth der, der er virksomhederne så altså mere end dobbelt så meget under demokraterne som under republikanerne. Vi kan se recessionerne her. Jeg skal sige, jeg skal nok lige dele det her link nedenunder videoen. Når vi klikker på det her, så kan vi gå ind og, og, og nærlæse dataen omkring, der er nogle kilder på osv. Og, og der må vi bare sige, at det, det taler også et eller andet sted sit eget tydelige sprog. Så kan man altid komme og sige, at den recession, Trump han havde, for det første var den ikke ret lang, det var ikke andet et par måneder, og derudover var det jo corona-relateret, og ja, øh, men sådan kan man i princippet finde ved alle præsidenterne og alle recessionerne osv., øh, at, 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 der er øh, særlige ting øh, der gør sig gældende. Og det er også derfor, jeg siger, at man kan ikke sammenligne tallene fra 1945 til nu, eller 1927 til nu. Det her er mere for at skyde hul i den helt overordnede, det helt overordnede narrativ, jeg hører både i, på de sociale medier, men faktisk også fra de, fra de gængse medier, der er der en helt overordnet fortælling om, at republikanerne er bedre for den generelle økonomi i USA. Og det er der altså ikke noget statistisk set, der overhovedet understøtter. Vi kan se det siden 2. verdenskrig, at demokraterne har skabt mange flere jobs. Vi kan se at siden 61 at BNP 44% højere under demokraterne job growth, BNP-vækst, business, investment growth, øh, hvad hedder det federalt, budgetunderskud og så videre. Vi kan se arbejdsløsheden i procent, og det har det jo også set over en meget lang årrække. Øh, den er en anelse højere, ikke noget, der sådan er, er statistisk signifikant vil jeg sige, men dog en anelse højere ved republikanerne. Uh, væksten i, uh, i, i lønninger uh, per år er væsentligt bedre under demokraterne end republikanerne. Det er nogen, som mener, der er negativt, fordi det kan føre til inflation, og, og det kan der godt være et argument i. Så er der uh, vækst i, uh, i føderal uh, forbrug, uh, og der må vi bare sige, at uh, Ford og Trump uh, står ud som to, uh, der er, er, er nogle ret store forbrugere af penge. Uh, vækst i jobs har vi her. Vi har øh, handelsbalance underskud Øh, langt ringere ved, ved, det skal lige siges for øvrigt, øh, lige det man altid skal være opmærksom på her, de fleste af de her grafer er faktisk nogenlunde ærlige men for eksempel lige sådan en her der kunne det godt se ud som om republikanerne var, var skabt mere end dobbelt så store øh, handelsbalanceunderskud der skal man altså lige øh, kigge herud øh, på grafen herude så se den starter altså ikke ved 0 starter ved 6400 øh, så der er det væsentligt lige at gå ind rent faktisk og, og, og tjekke data, fordi det er selvfølgelig ikke mere end fordobling, men det er der dog. Så er der total deficit, altså total underskud og on-budget deficit, og der kan vi se, at i beløb i dollars, der er demokraterne, der har de skabt større underskud. Igen, så er det en, en, en lidt forfejlet statistisk visning, det her. Det skulle selvfølgelig have været i procenter, fordi eftersom, hvis vi kigger på de seneste tre præsidenter, vi har Biden, vi har Trump, og vi har Obama, jamen så ud af de sidste hvad snart 16 år, der har 12 af dem altså været under øh, demokrater. Og det betyder, at øh, efter som beløbene bliver større og større for hvert år, og 12 ud af de sidste 16 år har været demokratisk ledet, jamen øh, så er det meget naturligt, at selve at det absolute beløb er større her. Der skulle vi selvfølgelig have, have haft det i procenter. Men jeg tror, I, I, for, I forstår den, sådan, den, den, den overordnede besked her. Sådan rent nationaløkonomisk for USA, der er der altså ikke noget i historien, der tyder på, at det at få en demokratisk præsident, er, er dårligt for økonomien USA går ikke nedenom og hjem øh, Hvis Biden han bliver genvalgt øh, bliver for, Går formentlig heller ikke nedenom og hjem Hvis Trump bliver valgt Altså der, der er ikke øh, folk der stiller det sådan op Har som regel en eller anden politisk agenda øh, Jeg plejer ikke at, at lægge væk eller lægge skjul på øh, hvem, hvem jeg gerne vil, vil have Men det er mere fordi øh, Det har faktisk ikke så meget med politisk øh, øh, Hvad skal man sige Stillingstagen at gøre men mere, og det tror jeg er roligt, man kan sige uden at fornærme nogen, at hvis Biden bliver genvalgt, øh, hvis, hvis det er der amerikanerne stemmer for, så stemmer de for det stabile og det kendte. Hvorimod, hvis de stemmer for Trump. Det er måske lidt meget at sige at de så stemmer for kaos, men de stemmer i hvert fald for forandring. Og det er jo det Trump selv siger han kommer med, at han vil drain the swamp og så videre. Så kan man diskutere hvor godt man synes det, det gik for ham da han sad. Men, men, men det som han vil gøre op med, han går op med NATO, han gør op med med, med handelspartnere der tjener penge på USA. Han vil gøre, han vil gøre op med en masse ting, og det, vil, og det kan godt være at det bliver godt for USA. Det, det skal i princippet ikke gøre mig til dommer over, men det er usikkerhed. Og når jeg sidder som investor, når jeg sidder og tænker aktier, så vil jeg helst have sikkerhed, jeg vil helst have det kendte, jeg vil have noget kontinuitet. Så kan man debattere, om det er godt på, på den lange bane, men det er nu engang som regel i hvert fald bedst øh, for aktierne. Øh, vi kan gå i, i dybden med, med en masse ting. Vi kan se på øh, gæld per, per præsident, og her har de valgt at, at tage det i procent-change. Øh, det vil sige, der er selvfølgelig total change, men det giver ikke så meget mening at sammenligne Frank, Franklin D. Roosevelt med Ronald Reagan eller, eller Biden for den sags skyld, fordi beløbene selvfølgelig på grund af inflation osv. Er, er vildt forskellige. Så hvis vi kigger på, så er Roosevelt og Wilson af dem, der har skabt den første største procentuelle stigning i, i gælden. Reagan også, så har vi den ene Bush, vi, vi har den anden Bush hernede, og så har vi Obama midt imellem. Så, så, dem, der mener, at Obama var den, der gældsatte USA mest overhovedet i verdenshistorien, de kigger, har indtil videre kun kigget på absolute beløb. Han slår overhovedet ikke Ronald Reagan, ikke noget, der ligner. Så har vi Nixon, vi har Donald Trump, som faktisk også står relativt højt oppe på listen. Han startede jo lige med at give en, en billion dollars i skattelettelser til virksomhederne, som primært egentlig blev brugt til og tilbagekøbe virksomhedens egne aktier. Så de, vil, de kommer ikke rigtig ud af arbejde, de kommer ikke rigtig middelklassen til gode. Og så har vi nu det her, selvfølgelig det er jo ikke en, en fuld Biden-periode, men i hvert fald på det tidspunkt, den her statistik er lavet, der har Biden øh, forøget den amerikanske gæld med 8,8 procent. Noget andet, som er, er væsentligt at kigge på, fordi folk kigger tit på det absolute beløb, og så bliver de lidt bange. Det kan være, at de går ind og kigger på, den her hjemmeside, der hedder for eksempel US Dat Clock, der kan man se, hvordan den amerikanske gæld den løber fuldstændig løbsk. Vi kan se US National Debt her, og så kan vi se, hvordan den bare banker op Og bare lige mens jeg har snakket, er den sikkert blevet, det ved jeg ikke, 100 millioner dollar større. Det er selvfølgelig en væsentlig faktor at kigge på, at det er ikke godt, at underskuddet det vokser. Men vi skal også kigge på, hvor hurtigt vokser bruttonationalproduktet, fordi ellers svarer det jo lidt til at sige, at jeg har fået 5% ekstra i løn. Det lyder meget godt, men min udgifter er steget med 20%, så nytter det jo ikke rigtig noget. Vi bliver nødt til at sætte det i forhold til noget, og der er der en masse statistikker, der viser USA's gæld sat i forhold til bruttonationalproduktet. Så man kan sige, Kigger vi på øh, bare lige her siden april 2021, øh, så kan vi se, at det helt generelt er faldet. Det kan godt være, at det, det absolute beløb i dollars er steget, øh, og her hen over øh, 23 er, er tallet også steget, så i forhold til bruttonationalproduktet, produkter, blandt andet fordi renten har været så høj. Øh, kigger vi sådan lidt længere ud i tid her, øh, så kan vi faktisk se, at øh, siden omkring det, det tidspunkt, hvor Biden tror det til, der er gælden som procentdel af bruttonationalproduktet, øh, altså faldet. Og øh, ja, jeg kan ikke engang huske, om vi kan kigge længere tilbage. Øh, det kan vi sikkert godt. Øh, lad os lige se en gang, om vi kan teste et tal ind her. 1980? Nej, det kan vi ikke her. Nå, det er også lige meget. Øh, her der kan vi se ja, de, de forskellige lande, men en anden ting, der faktisk er også interessant, fordi det her, det er. Government debt, det vil sige det er det offentlige skæld i USA. Kigger vi på Total debt, så snakker vi altså offentlig gæld, vi snakker privat, altså private forbrugers vi snakker firmaers så osv. osv. Kigger vi på den øh, siden, øh, bare lige her siden øh, januar 2021, så er den altså faldet temmelig dramatisk. Zoomer vi lige lidt ud og kigger på øh, 10 år tilbage her, så kan vi se at den egentlig lå ret stabil, og det her det var altså i en periode, hvor rigtig mange snakkede om, at det gik op pommeren til med amerikansk økonomi, men, men sådan den samlede gæld sat i forhold til, til bruttonationalproduktet holdt sig egentlig nogenlunde stabil. Så under Trump øh, kunne vi se her, at den faldt først, så begyndte den at stige igen. Og så selvfølgelig med coronakrisen så eksploderede den, fordi at der var en masse øh, ting, der skulle stimuleres der. Men igen siden 2021, der er den altså faldet, og vi er sådan ved at nærme os det niveau sat i forhold til bruttonationalproduktet, som vi lå på her tilbage. Det, der selvfølgelig er en afgørende forskel, er, at her tilbage, der havde vi en rente, der var mere eller mindre 0, hvor den lige pt. ligger på 5%, og det er jo noget, der, der gør ondt, kan man sige. Så lad os håbe, at den rente den kommer ned af inden alt for længe. Men alt det her er jo en masse snak om økonomi. Hvad betyder det så for vores aktier? Helt grundlæggende, helt basalt, der tror jeg godt, jeg tør at sige, at om det bliver den ene eller den anden præsident, så er den i hvert fald helt overordnet set, bliver det det ene eller det andet parti i USA, der kommer til at sidde med magten. Det er ikke noget, I skal vurdere, I skal sidde og, og vælge aktier ud fra. Man kan selvfølgelig godt kigge lidt på sektorer og så sige, Nå, Biden vil måske satse lidt mere på grøn energi, Trump måske lidt mere på den sorte, på den, på den olie- og kulbaserede økonomi. Det er i hvert fald det, han, han har udtalt, at, at, at det er de folk. Det har selvfølgelig også noget med lobbyisterne. Hvem er det reelt, der støtter de forskellige kandidater? Og der er ingen tvivl om, at grøn energi støtter Biden, sorte energi støtter mere Trump. Det er sådan systemet fungerer i USA, det må vi bare kende. Men hvis vi lige tager og kigger på det det her det er bare ind fra wikipedia jeg har dobbelt tallene de ser ud til at stemme nogenlunde fornuftigt så har vi altså uh, her bare lige sådan uh, real gdp growth uh, demokrater slår uh, republikanerne uh, job creation der slår de unemployment rate det var den vi så der var lavere Fald i unemployment rate, der er en, en tendens til, at demokraterne gennemsnitlig formindsker arbejdsløsheden, hvor republikanerne de forøger den. Inflationsraten er lavere generelt set, og igen, det har det set mange år tilbage, det skal der tages forbehold for. Uh, budgetunderskud, der er demokraterne bedre, de har et lidt mindre underskud. Og så kommer den, der er vigtig for os, aktieinvestorer, stock market S&P 500 annual returns. Der har demokraterne i gennemsnit lavet 8,35%, hvor republikanerne har lavet 2,7%. Det her det kommer selvfølgelig helt an på, nu skal vi se en gang, det her det er kun through Obamas first term. Det vil sige, at vi har ikke Trump, vi har ikke Biden med. Både under Trump og under Biden er aktiemarkederne steget, men man kan selvfølgelig sige, Trump, han, han kørte virkelig på de høje cylinderer og fik, hvad hedder det, fedt til at sænke renten igen, sådan at, at den her nedtur, der var på vej 2018, den blev vendt rundt, og det kørte ud af og det var så det, Biden overtog, hvor renten den skulle, den skulle til at hæves. Men der kan også kigges helt tilbage, hvis man kigger på tal helt tilbage fra 1927-29, så kan man jo være uheldig lige at få øh, en, en, republikansk eller demokratisk præsident, der sidder, med øh, der sidder under krakket i, i 29 for eksempel. Øh, så det er ikke fordi, man kan, man kan, tage det her fuldstændigt sådan en til en, og så sige, nå ja, demokraterne, de, så skal du regne med, at markedet klarer sig tre gange bedre, end, eller fire gange bedre end, end republikanerne. Slet ikke. Det her er primært for at skyde en hvid pil igennem, den myte, der er, at økonomi og aktiemarkedet generelt er ringere under demokraterne. For det er det ikke. Øh, men man kan gå ned i alle mulige detaljer, som jeg nævnte, og så sige, at okay, nogle af de bedste demokratiske år, altså hvor der sidder en demokratisk præsident, det var faktisk der, hvor republikanerne måske havde flertal i, i huset og senatet, eller noget af den stil. Så man kan pille det fra hinanden, som man vil. Bare lad være med at falde i den myte, den, det narrativ, den fortælling, som er i mange medier om republikaner, godt for økonomien og virksomhederne, demokraterne dårligt for aktiemarkedet og økonomi og virksomhederne. For det er ikke det, statistikkerne viser. Tværtimod, hvis man skal stole på statistikkerne, så vil det være en fordel for os alle sammen her over i Europa, aktiemarkedsmæssigt og økonomisk i USA, hvis det er en demokrat, der sidder som præsident. Igen, lad være med at tage det her for mere end, end, hvad det er. Det er ikke et politisk indlæg, så lad være med at skrive til mig og sige, at jeg havde også bare Trump, eller jeg er også bare Biden elsker, eller hvad det nu end er. For det har intet med det at gøre, så har du misforstået videoen fuldstændigt. Det her det er et, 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 et kig på de tal, der ligger bag ved det, og så er det lidt et håb om, at når man bevæger sig rundt på Facebook, så i stedet for bare at hoppe i et automat svar der hedder, Trump god, Biden dårlig eller omvendt, så forholder man sig rent faktisk til de data, der ligger. Jeg håber, det giver mening. Beklager, at det blev en lidt lang video, men det var lige noget, jeg havde brug for at få øh, ud mellem sidebenene her. Det var alt for nu. Pas godt på jer selv og jeres penge derude. Vi tales ved igen snart. Hej hej.